Maria Montessori er født i 1870 og døde i Holland i 1952. Hun var Italiens første kvindelige læge og sidenhen uddannet pædagog. I 1899-1901 var Maria leder af en italiensk skole, og det var hendes passion for barnets udvikling tog form, sammen med hendes interesse for undervisningsformerne inden for den normale skole. Maria Montessoris menneskesyn. Hun så barnet som et individ med egne tanker og kompetencer. Hun mener også, at man ikke kan forandre et individs medfødte kompetencer, men de kan udvikles. Man skal dog ikke kun udvikle de kompetencer, man har, men også dem, man burde have. Børn skulle ikke lege frit, men lave fornuftige aktiviteter, der udvikler dem. Det er forkert for voksne at se det som deres ret at kontrollere børn. Man skulle have respekt for barnet og se det som ligeværdigt, men aldrig glemme sin pligt, som var at opdrage og vejlede barnet.